Jeg tager skoene på. Ja. Tager huden på min jakke og alt det der. Tager tasken på ryggen og jeg cykler derhen. Jeg glæder mig til at se min allerbedste ven. De forældre, der sender deres børn på superprivatskole, har truffet et aktivt valg. Har valgt os til for de værdier, vi har, og de værdier, vi står på mål for. Og hvis man kan se sig selv i de værdier, så er vi også den rigtige skole.